Så får lige mig et bid brød. God fredag weekend. Jeg er kommet op, men jeg føler mig helt vildt forkølet. Jeg har gjort flere måneder. Jeg er helt stoppet. Næser stoppet. Lyser og min næse løber. Så fredag nu. Fredag den 11. Om 14 dage kommer min YouTube-penge den 25. håber jeg. Så jeg kan se her, om jeg kan se det nu, i hvert fald her weekend, jeg kan se, hvor mange YouTube-penge, der kommer. Så jeg har stadig den gæld der på den der sokkredit stiger, så skal vi lige stoppe. Men jeg er nødt til at gemme de kontanter, jeg har nu. Jeg skal gemme nogle penge til varmeregning. Jeg har gemt 3.000 til, men jeg har gemt 1.000 kroner sidste YouTube-penge. Jeg har gemt 2.000 af min fredagspension nu. Få en stor varmeregning fra sidste år, sådan en årsopgørelse varmeregning, jeg skal til at afdrage snart. Mine kontovarme stiger også 400 om måneden næsten. Så der er altså mange penge, der er altså over 1.500, over 1.500 ekstra om måneden, skal betale. Så jeg må så lige gemme nogle ekstra penge nu. Så jeg prøver ikke, det jeg har gjort nu, prøver så ikke at bruge mine penge til osterejer og cola, slik og sådan, det må lige stoppe. Så jeg er online. I er ved at forsøge at lave noget engelsk video, så det vil jeg lige uploade. Så jeg lige uploade det kl. 11 nu. Så det vil jeg faktisk uploade før det her, for det er optaget før jeg har rundt i min lejlighed. Så jeg uploader det her efter det der engelske. Jeg prøver at uploade det der video, den rækkefølge, som jeg optager. Så jeg skal gennem weekenden her og holde på mine penge. Jeg skulle stadig have mine de der 3.000 her gemt til min varmeregning. Det skulle også gerne være der om 14 dage. Så jeg er nødt til at bare hygge mig hjemme.